What up? Hvad så alle sammen? Blomst her. Tilbage med noget mere. Eller første gang, kan man sige. Det er første gang, jeg viser GTA 5 til PC. I så jo den der LSPDF-episode. Det var ikke sådan... Jeg vil ikke sige, det var sådan... det hele... Jo, det var begyndelsen på det hele, men det var ikke, det var ikke en officiel første patrulje, fordi den var indblandet med GTA 4, og den var sådan... Den var meget kort. Og til jer, der har spurgt efter lyden, hvorfor lyden den pludselig ikke synkede med videoen, altså min kommunikation, da jeg snakkede, den var langt bagud. Det var fordi, jeg brugte en program, der hed Audacity, og jeg har egentlig bare prøvet at fjerne baggrundsstøjen med Audacity, men det virkede, men så kom jeg til at... Og ødelægge klippet på en eller anden måde, hvor jeg fik ikke sat det ordentligt, perfekt sammen med videoen. Og så da jeg rendede lortet, så passede lydklippen ikke sammen med min stemme, ikke også? Så det er derfor, det var bagud, og det beklager jeg rigtig meget. Det skal ikke ske igen, det lover jeg. Det var sådan en dum, rigtig dum fejltagelse. Men anyways, fra nu af, så bliver det GTA 5. Fordi det hele, det kører bare så freaking flydende, det er ikke til at forstå. Jeg har modtet lortet ud af det, og jeg har ikke crashet en eneste gang. Jeg har spillet lidt af SPDF også, og jeg har ikke crashet en eneste gang. Så det her, det er det stabile, og det er det, der kommer til at foregå fra nu af. GTA 4, det er out. Altså, det er ikke helt out, men det er, der bliver i hvert fald ikke lavet så meget af det lige for tiden. Det kommer til at handle om GTA 5 i stedet for. Så jeg håber, det er okay med jer. Men jeg vil gerne lige vise jer, hvor fedt egentlig GTA 5 kan være, når man modder lortet ud af det. Øjeblik. Okay, og det første, jeg har installeret sådan en... jeg kan ikke engang huske, hvad jeg har puttet ind. Jeg har puttet nok over 80 mods, så... Og kæft, hvor det spiller egentlig godt ud, det er helt vildt. Og bagefter så laver jeg en patruljeade af SpeedyFR, lige efter jeg har vist jer det her. Så. Altså, jeg ved ikke hvorfor jeg viser det, men jeg synes bare, det er cool at vise alt det, man får lavet ind. Det kunne være, der var nogen, der var interesseret selv at prøve det. Jo. Det første, det er selvfølgelig, jeg har traineren inde, det er klart. Uden trainer, så kommer man ikke særlig langt, når man vil afprøve ting. Og jeg beklager, hvis man kan høre min keyboard og museklik i baggrunden. Jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det, fordi den her mikrofon, den er så kraftig. Den optager bare alle lyde, der er i nærheden, og også langt væk. Så det må I leve med, desværre. Jeg kan ikke gøre noget ved det. Men jeg har fået... Vi kan prøve at vise det første, hvor jeg har fået hentet en ny mod, hvor det... Hvor det påvirker natural motion, euphoria, det er GTA 4's fysik for karakter. Hvordan de reagerer, når man rammer dem og sådan noget, og skyder dem. Det ser så fedt ud. Det er sådan lidt mere realistisk, hvad jeg mener. Så hvis vi prøver lige at spore en attacking pedestrian, bare lige... Ja, og det bliver Michael. Skal jeg vise jer den? Lige pludselig, se, han holder sig, og han falder ned. Det er rimelig cool. Og man kan lave criticals også. Så falder de sådan, på en mærkelig måde. Ligesom når du ser en boksningkamp, og så en bokser, han bliver slået omkuld, så vælter han sådan helt ukontrolleret, fordi han ved ikke, hvad der er sket. Han falder jo bare, som han er blevet slået, se. Og... Hvad var det, der faldt ud? Og oh, kæft, det så godt ud. Kom så, Michael. Så det er en rimelig fed mod, synes jeg. Det kan jeg godt lide den. Og dem, du slår ned, de dør heller ikke den her gang. De bliver bare liggende og er besvimet. Og selvfølgelig... ja, de bløder også lidt. Man kan også slå dem ihjel, hvis man bliver ved med at slå på dem, selvfølgelig. Så det var bare lige hurtigt det, jeg vil vise. Bare lige den første mod. Og så den anden, det er en total overhaul af våbnene. Skal vi se.
Jeg har alle våbnene, nu skal I se her. Vi putter lige slow-mo på. Det ser faktisk pisse godt ud. Det er nye effekter til våbnene, og det hele nye kalibre, og effekter, når man rammer jorden. Det ser så godt ud. Skuddene, der penetrerer alt træ og igennem mennesker, kommer ind, altså selvfølgelig kommer ind på, hvor kraftigt det er, men det ser hammer godt ud. Jeg skal lige lave noget rimelig awesome her øjeblik. Den der, hvad tager vi? Vi tager, ja, 0,1. Nu skal I se løjer. Vi tager lige en deagle her. Jeg skal lige prøve at skyde hende af killingen her. Så det hele det bliver slow-mo, når man sigter. Nå, det er, også, det er selvfølgelig fra traineren, det er ikke nogen mod. Måske jo... Okay, vi tager hende bagfra. Bang, sagde det. Og blod, det ser sådan rimelig cool nok ud. Det sprøjter sådan ud. Det er sådan en total overhaul med gore og blood. Det ser rimelig godt ud, synes jeg. Det ligner sådan en mere gunshot wound. Eller afskrabet hud, jeg ved det ikke. Det er jeg ikke sikker, om jeg vil bruge det her i min LSPDF for video. Fordi jeg kan faktisk bedre lide det der skudhul, som man kan, når man skyder dem. Men det her, det ser også godt nok ud, det synes jeg. Nå ja, hvad har vi ellers fået ind? Ja, vi har fået masser af ting ind. Nogle 4K ting, ny vand og alt muligt, og ja, og så masser af ting til LSPDF for os, til at gøre det mere realistisk. Så. Nu skal jeg se nye effekter her. De flyver op. De ser godt nok ud. Og man kan se også, man kan se røg, når man skyder også fra våben. Det bringer en vis realisme. Og bedre ild også fra våben. Synes jeg i hvert fald. Nå ja, og så selvfølgelig bedre eksplosioner også. Der er mere partikler og effekter. Og bedre lyd. Og så bedre eksplosioner også. Det ligner virkelig eksplosion nu, ikke bare sådan noget puff noget. Oh. Skal jeg lige lade os smide ordentligt. Nu skal jeg se her. Hvis det nu gad lige at springe, og den der. Så den springer sådan, altså det er bomben, der springer først, og så springer bilen bagefter. Så det ser rimelig cool nok ud. Der sprang bilen. Prøv at se, det ser godt ud. Alle partikler og dæk og alle mulige småting flyver af. Og vi laver lige, ja, nu dør vi nok. Så blev vi Michael. Nå ja, og så når man dør, så kommer ikke, der kommer ikke der pause i sådan 3 sekunder, så restarter den, hvor man startede fra. Det er også sådan en mod her, hvor man kan vel ved med at se, efter man er død. Rimelig cool. Nå, jeg skulle lige vise jer det med våben, når man skyder. Der kommer røg ud. Det ser godt nok ud. Det synes jeg i hvert fald. Jeg kan godt lide det. Det er bare en ny effekt af det hele. Så. Nå. Vi skal lige fjerne fra den der. Sådan der. Det ser rimelig cool ud, jeg kan godt lide det. Og det fungerer bare, som det skal.
Det er det bedste ved det hele. Nå, men lad os komme i gang med noget LSPDFR. Sådan der alle sammen. Velkommen til den officielle første LSPDFR-patrulje. Jeg har desværre ikke installeret nogle danske biler eller uniformer, fordi det vil jeg lige vente med. Jeg ved, der er en enkelt bil, men det er sådan en, det er en BMW, som synes, er dansk, så jeg synes ikke rigtig, det matcher sådan realismen. Men okay, det skal nok, det skal nok prøves. Og jeg ved, at Killiasen har også en uniform klar i hvert fald. Så. Men anyways, det bliver med amerikanske biler. Vi er i en fictional Los Angeles, så det er nok det, vi kører med. Ja. Lad os bare komme til sagen. Grand Theft Auto. Lad os lige se, om vi kan... Skal vi nå det? Vi vil ikke... Skal jeg lige se, om jeg kan køre... Jo, den er deroppe. Kæft, politilys, der de ser egentlig ret godt ud med den her shit, med den her visual setting her. Det er helt vildt. Vi starter her en tidlig morgen. Og så har vi allerede opkaldt. Fantastisk. Kæft, der er fart på. Nej, men jeg har virkelig set så meget frem til det her. Det kan I ikke kapere i hovedet. Det er helt ubeskriveligt. Jeg kan ikke tro, at jeg endelig har GTA 5 og shit, og LSPD er fra. Det er virkelig ikke til at tro. Jeg har glædet mig så meget til det her. Okay, han er der. Vi skal se, om vi kan nå op på ham. Tænder lige sirenen, sådan at vi lige kan have opmærksom på, hallo, du der, du kører rådende, du kører hensynsløst. Kæft, der er fart på det, der er helt voldsomt. Skal vi lige pulle ham over? Det er også en supercar. Hvorfor gider han ikke pulle over? Så, nu kan du høre med... Jeps, der stopper. Kom så! Det ser ud til, at vi skal bruge for noget backup. Det der, det går sgu ikke rigtigt, synes jeg. Og kæft, der er fart på. Ej, han stopper simpelthen ikke. Han bliver ved. Nej, det vil han ikke. Jeg vil prøve at skyde dækkene. Er jeg underarmed? Det kan ikke passe. Han var lige ved at køre en ko ned. Hold nu kæft, han var fart på. Hvad skal jeg gøre? Jeg beklager, hvis jeg kører lort til, men det er ret svært med keyboard. Jeg ved ikke, om han spiller dum, eller han er ikke... Han har ikke bemærket politiet. Vi skal lige have en chopper på her. Ja, det skal jeg love for, at der er en chopper på. Vi bliver nødt til at pitte ham. Og det er også en... er det ikke en natter? Nej, det er ikke en natter, eller hvad? Hvad er det for en?
Det er nødt til at korte ham af. Hvorfor verden? Han er da ikke græskram der. Nej! For sultan. Ups, jeg myrdede nogen. Kæft, det er det jo. Så stopper han. Hvad er det, han ikke forstår? Oh my, er du seriøs lige nu? Hey, ud af bilen! Og så er der slapsus med to. Ud af bilen! Har vi ikke taser? Jo, vi har så. Lad nu være med at stoppe med at løbe, knold. Hov, jeg skal lige fjerne den der skide slowmosen, når jeg sigter. Det glemte jeg lige at fjerne. Kæft, han er hurtig. LSPDF'er, stop så! Stop, eller vi skyder! Jeg kan ikke nå ham, jeg bliver nødt til at... Jeg bliver nødt til at skyde ham i benet, ligesom de gør i USA nogle gange. Sådan er det. Okay, du fortsætter bare. Are you kidding me? Det er ligesom... Nej, der er ikke noget, der er sket. Jeg er bare blevet... Det er bare et lille snit. Jeg hader at løbe efter bad guys. Jeg bliver til at skyde ham igen. Det går jo ingen steder, det der. Ja, det skal vi... Det må vi... Nej! Tager du fejlstændelse for? Hvad sker der? What the crap? Kan du stoppe ham? What the hell falder du for? Så jeg blev nødt til at stjæle en... eller låne en bil for at komme op på ham. Skal vi sapsuges med taseren, det kan jeg godt love. Ej, nu døde du ikke, vel? Åh, nej, det gjorde han sådan som... Ej, hvor fedt han ligger så der. Har du tænkt dig at stoppe, eller hvad? Det var da helt utroligt. Du bliver der, ikke også? Det kan jeg godt love dig for, du gør. Hey, tænker det igen! Det leger vi sgu ikke med, det der. Jeg skal lige fjerne der skide slow motion. Det var da utroligt. Disable sådan der. Ja, så kan du ligge og ryste dig. Du giver ikke op, hva'? Du giver ikke op. Taser dig over igen. Hey, vi leger ikke mere sådan der. Han er bag hovedet. Du er anholdt. Hænderne op. Hold dem der. Du er anholdt. Ned på knæene. Hold hænderne. Hold hænderne, hvor de er. Hvad er du gang i, hva'? Du får mig til at løbe så meget. Ja, vi vil lige have en transport. Først kører du som en psykopat på motorvejen. Og du stopper ikke, når jeg prøver at stoppe dig. Du kører bare videre. Og du har meget mange forklaringer at gøre i retten, det kan jeg godt sige dig. Så du vil ikke kommunikere? Okay, fint nok. Så må du forklare dig i retten. Mine kollegaer, de kommer og henter dig nu. Ja. Yeah. Undrer mig, hvad jeg fik ham til at gøre sådan noget der. Ja, hent ham så. Han skal en tur bag trommer, det er helt sikkert. Så vi fik anholdt ham der, Torsten, der aldrig gav op. Og efter lang tid, så gav han op endelig. Og nu kører vi på patrulje igen. Fortsætter med en ny patruljebil, vi har fået. En fiktionel Crown Victoria. Det skulle gerne ligne en Crown Victoria.
Det er i hvert fald den, modellen er bygget på, det er helt sikkert. Nå, lad os lige stoppe ham her. Jeg synes, der er et eller andet mistænksom ved ham. Og vi kører lige hans registreringstavle for at sikre os, at han ikke har noget på sig. Så melder vi det lige til stationen og hører, om de har noget på ham. Okay, han er blevet stoppet 3 gange, og der er ingen flags på ham. Men vi vil lige stoppe ham og så se, om alting er i orden. Prøv at jeg vil lige have ham til at stoppe et bedre sted, så han skal lige følge efter mig. Er jeg ikke in front? Sådan der. Så følger du efter mig. Og så stopper vi lige her. Hvor jeg vil have det til at stoppe. Kom så. Ja, lige der. Det er fint. Godt. Jeg tror, jeg vil have en patrulje som backup, men jeg ved sgu aldrig, hvad der kan gå galt her, så... Skal vi lige se, om vi kan få det hurtigt. Så vi venter lige til vores kollega kommer. Som sagt, så venter vi på, betjenten kommer og assisterer mig. Og han er lige der, eller der er to. Så det er jo det er altid okay. Så kan vi godt prøve at komme. Jeg tror, vi er i sikkerhed nu. Vi skal bare sikre os, at vedkommende ikke pludselig angriber eller noget. Press O for reach for the car keys. Fedt, man kan tage bilnøglerne, hvis man formoder, at de er ved at stikke af. Nå, hvad siger observationsvindue? Der er noget skrald i bilen, og chaufføren virker fidgety, det ved jeg ikke lige hvad. Måske, det ved jeg ikke, høj måske. Oh my god, så kører I bare igen. Crash and driver, skal vi se. Har du noget lovligt i bilen, du ikke må have? No? Jo, okay. Har du fået noget at drikke i aften her? Hvorfor vil du ikke svare på det? Skal vi lige teste dig? Hvad med nogle stoffer? Har du taget nogle af dem for nylig? Du vil have din advokat, okay? Jamen jeg skal undersøge din bil lige meget hvad. Sådan er det bare. Ja, det skal du gå med til, det ved du godt. Ej, det var så ikke lige det der, hvad crash skete der. Nå, okay, vi kan ikke undersøge. Han giver ikke lov til at undersøge, åbenbart. Okay. Men jeg vil gerne lige have ham ud, fordi... han er ikke særlig samarbejdsvillig. Og man kan ikke bare sige en betjent imod, når man vil undersøge ens bil. Det har de jo ret til, så... ja, det er sgu ikke... Det han får en sgu en stor bøde for det der, $200. Simpelthen. Og den skriver vi lige til ham. Så du får en almindelig bøde for det her, at du ikke samarbejder. Fanger jeg dig igen, så skal du ikke glæde dig. Der er en kanin. Hvor crap blev min politi... Oh god.
De der stupide AI der. Sådan der, så har vi vores bil igen. Det er en lækker sag, det der. Vi venter opkald fra stationen af. Det der, det så jeg godt. Det var også... Ej, ikke igen. Okay, han er utålmodig, så... Ham skal vi lige snakke med, ham der har holdt der helt kæft. Af vejen, af vejen. Det der, det skal man bare stoppe omgående. Kan vi ikke det? Eller hvad? Ja, flygt derhen, eller hvad? Jeg er ikke helt sikker. Hvem er ham der fodgængeren? det ser sjovt ud. Jeg tror faktisk, at lastbilen flygter. Det er løgn, flygter han. Eller hvad? Det ser ud til, at han flygter seriøst. Han flygter så absurd med. Vi vil have backup for det der, det er freaking lastbil. Så skyder vi bare de dæk. Ja, du kører ingen sted. Du kører så absurd med ingen steder, kan jeg se. Hey. Du er anholdt her. Hvorfor stopper du ikke, når du ser politilysene? Hvad? Kan du ikke høre sirenen? Okay, vi venter lige til backup. Nå ja, så skal vi se om togtruck, den kan tog den her væk, det tror jeg godt nok ikke. Nå, men han vil anholde ham, fordi... Ja, det var så ikke lige det. Her er du anholdt for virkelig hensynsløs kørsel. Du har påkørt en bil, da du bakkede. Og det skal du betale. Du skal betale for de skader, du har forsørget. Vi ser om vi kan tow truck den her. Jeg tror ikke der kommer en lastbil. Det tror jeg godt nok ikke. Jo, der gør så med så. Hvordan i alverden, det vil jeg gerne sige. Hvordan i alverden har du tænkt dig at tow den? Du kan umuligt have mere hestekraft af den der. Oh my god, never mind. Så det meningen er, at den skal være på krådet, ikke også? At det er en bug? Ja, du kommer ingen steder, det kan jeg godt sige dig. Du kan jo ikke tage den. Nej, det tænkte jeg nok. Ej, nej, ja, det ved jeg ikke, hvad vi lige gør så. Deadly weapon. Hvor pokker? Hvor pokker blev min bil nu af? Oh my, er du seriøs? Okay, vi har en i naden her med våben, der affyrer skud. Det er modtaget, så han er mistænkt, der er åbenbart meget farlig. Er det ham der?
Jeg går det så. Skal jeg lige have ham stoppet så. Vil du holde der? Ah, okay. Okay, jeg vil gerne lige have noget backup for ham her. Kan jeg godt lige love dig for. Men i mellemtiden tjekker vi lige hans registreringstavle. Ej, jeg vidste det! Tænkte det nok. Typisk typisk folk i USA, der bare altid vil stikke af. Vi vil lige have chopper på ham, så at... Altså, han kan ikke køre særlig hurtigt, men alligevel. Han kan godt, det kan godt miste ham mod sygen lige pludselig. Det er jo ikke til at vide. Hvor pokker blev min backup? Oh crap, han skyder sgu på mig. Oh my god, what the hell? Ja, det har jeg godt nok brug for. Jeg har brug for ambulance lige med det samme. Hold kæft, så kommer... Det var sådan en... Det var en fælde, det der, eller et eller andet. Shit. Jeg kører ind i mig og vælter. Jeg håber, du dør. Nå gutter, jeg er blevet skudt, men ambulancen er på vej, og de skal hurtigt patche mig op, så vi venter spændt. Alright, så efter nogle timer i hospitalet, efter mange timers operation og blodtransfusion, så overlevede jeg. Og jeg er tilbage på patrulje igen. Det skulle tage 4 læger til at patche mig op igen. Men jeg er klar igen. Jeg fik... Hej der. Kuglen var meget tæt på hjertet, så... Men det var heldigvis ikke med dødelig udfald. Og så er det her blevet aften i Los Santos sammen med noget kommende tog. Så det kommer til at gøre vores arbejde lidt besværligt. Har vi en... Ej, det er sørme ham igen. Ej, hvor godt. De husker, hvem det var. Det er ham igen, det kan jeg godt love dig for. Nu skal vi passe på, at de ikke kommer igen. Ja, det skal jeg love for. Vi har brug for assistance, det kan jeg da lige love dig for. I kan se, han flygter. Er det ikke det er den der motorcykel, eller hvad? Lige så snart vi kommer op foran, så... Ja, det er bare med at være opmærksom her. Er det ikke ham? What the hell? Jeg er lige... Jo, det er sgu så. Oh, what the hell? Men pokker skyder på mig. Der er et eller andet, der bugger ud her fuldstændig. Nej, min bil! Er det min bil, der bugger? Åh, din son of... Åh, min bil! Er du seriøs? Oh my... Seriøst. Ja, så tror jeg, vi skal have flere lærer på mig. Efter 8 timers operation sammen med 8 læger, så har de heldigvis nået at redde mit liv igen. Jeg har mange forbrændte sår efter eksplosionen, og de tog mange splinter ud af kroppen. Men takket være et godt lægehold og medicin, så er jeg tilbage i live og klar på patrulje igen. Men så da vi kom ud af hospitalet, så begyndte det bare at styrte regn. Og det tårner faktisk. Ej, det går ikke helt roligt for sig.
Vi venter lige så fint på noget opkald. Det er anden gang. Det er jo anden gang, de tager mig ned, de der... Med den der varevogn. Ej, kæft, man. Jeg må være mere opmærksom, mere iskoldt. No mercy. Sted. Motor vehicle, det er sikkert de samme igen. Nej, det er sgu ikke. Jeg skal have backup. Det skal bare være nu. Kom så, det skal bare gå hurtigt. Har vi ikke lige signaleret ham til at stoppe? Osh, jeg vidste. Skud affyret. Ej, seriøst, rammer du igennem, det kan ikke passe. Drop det der våben, omgående. Jeg skyder dig. Du beder selv om det. What the hell? Der er et eller andet, der bugger her fuldstændig. Oh my god, hvad i alverden er du på? Hvad i alverden i himlens navn er du på? Hold da kæft, er du Terminator? Jesus da. Er du gal? Hvor mange skud tog han ikke lige? Vi skal lige klare scenen. Vi skal have retstekniker. Hold da kæft, hvor mange skud fik du ikke lige på dig, mand? Shit. Det må han skudsikker vest på et eller andet. Det var da fuldstændig vanvittigt håndsvagt. Ja, vi skal lige have retstekningerne. Så kommer de. Nå, det stoppede med regn lige pludselig. Det var dejligt. Ja, bare vi kunne afspære os. Det kunne virkelig være så fedt. Det kunne være så autentisk. Afspære det med sådan en linje der. Ja. I skal videre. Og I skal tage hans våben. Sådan der. Hold kæft, hvor er det godt der. Det er seriøst ikke crash en eneste gang endnu. Det er så fedt. Alt fungerer bare. Jeg elsker det her. Nå, vi kører videre. Hov, hvad har vi der bagved? Åh, jeg har en punktering. Mangler også et hjul. Okay, vi kommer ikke særlig langt der. Hvad sker der her? Hvorfor? Der er et eller andet... Nå, han har vist påvirket ham der. Nå ja, vi skal da lige... Jeg glemte lige at fjerne bilen også, for pokker. Men vi skal lige have vores politipatruljevogn repareret. Hold det op. Sådan der. Jeg holder lige blinkende tændt, så towtruckerne kan se, hvor det foregår henne. Sådan der, så tover han bare bilen, ikke? Fedt. Det er da cool nok lavet. Nå gutter, jeg vil tage ind til den her første Alice PDF'er episode. Jeg håber virkelig, I nød den. Jeg håber, I kunne lide den. Den var underholdende. For jeg nød virkelig at lave den, det gjorde jeg.
Jeg vil ikke lade den køre længere, fordi det bliver bare alt for langt, og det tager også lang tid at redigere, og så render lort også, ikke også? Men det er den første, så jeg håber, I kunne lide den. Hvis I gjorde, så please altid leave en like, kommenter, gør hvad I vil. Jeg kigger altid, og jeg sætter stor pris på alt det, I gør. Det motiverer mere mig bare mere at lave det, når der kommer likes. Så please give likes. Likes eller dislikes, det er helt op til jer. Men jeg håber, I kunne lide den, fordi det var, jeg nåede virkelig at lave den. Det er virkelig genialt, det her. Det har ikke været en eneste crash. Det har været så fedt. Og jeg håber også snart, at der vil komme lige pludselig noget dansk. Det kunne forbedre det så meget. Se vores danske biler herinde. For grafikken, den er da flot. Så ja, gutter. Jeg håber, det var underholdende nok. Blomsten afslutter herfra.